Åh, ja, hvad? Den lampe, der vidste jeg ikke går. Men der kigger jeg heller ikke efter det. Syret. Hvad er det der? I'm lilla in the face. That's cool, man. I'm lilla in the face. Og der er lilla mange steder, når der ikke er. Prøv lige at tjekke alt det lilla der. Hvordan kan der være lilla foran mig? Åh, det er på grund af spejlet. Fuck, hvor crazy shit, man. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Min kanal. Velkommen til... Det var en mørk og stofuld aften. Alt var lilla. Eller så var det ikke. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Min kanal. Velkommen til... Det er fredag for mig, og du er sikkert mandag for dig. Fordi jeg ligger den første op mandag, så derfor kan du første op mandag der jo. Ej, det er ikke sjovt. Jeg har fået noget info af en af jeg ser... at der stadigvæk er en lille gebyr på 2.000 kroner for at flytte sin pension. Det synes jeg ikke er slemt. Det synes jeg ikke er slemt. Men jeg synes stadigvæk, det er træls, at man skal give penge for det. Da det ligesom er dine penge, ikke? Men der var på et tidspunkt, der mener jeg seriøst, at der kom så mange administrationsgebyr på, at det kunne æde op en stor procentdel af din opsparing. 2090, tror jeg, det var, han skrev. Det synes jeg ikke er slemt. Det synes jeg ikke. Det er knap 2100. Det er okay. Det kan man godt leve med. Det er ikke galt. Det er det ikke. Det kunne have været værre. Og det har det været. Det har været værre, hvor man ligesom har tænkt, okay, kan det betale sig for mig egentlig at flytte min pension? Man var nervøs for at flytte sin pension, fordi man vidste, at gebyrene var så høje. Men nu er det ikke det skal handle om i dag. Jeg ved faktisk ikke, hvad det skal handle om i dag. Men jeg ved i hvert fald, det er fredag. Jeg skal ud og hente mine pensionister. Jeg skal ud og hente mine skolebørn, selvfølgelig i den anden rækkefølge. Jeg synes, jeg så 6 grader på termostaten ude i vinduet. Men den er, ja, det ved jeg sgu ikke, om det tæller noget som helst. Fordi den er inde i sådan en form for udstue. Og nu kører jeg lige fingrene over langt de fleste af mine ruder, og synes ikke, jeg fornemt is nogen steder. Men jeg kunne høre, der var is på ruden i går. Kan vi kun se lilla, eller kan vi også se den tyrkisk grønne et eller andet sted dernede? Jeg ved det ikke. Men jeg ved i hvert fald bare, at der er tyrkisk grønne. Jeg kan se, at lilla dominerer pænt meget. Jamen, den nysgerrige. Nu prøvede jeg nemlig at sætte lamperne op, så de pegede imod hinanden i stedet for. Det havde jeg egentlig ikke prøvet her i går, hvor jeg tænkte, nu har jeg prøvet alt, hvad jeg overhovedet kan prøve, og så dengang, jeg kommer ind, så kan jeg se, det der, det kunne faktisk et eller andet, hvis jeg havde gjort sådan. Så det prøvede vi lige. Prøv lige noget andet også. Ja, man kan åbenbart ikke løbe tør for idéer, åbenbart, hvis man har nok af dem. Men lige nu, der ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal sige, Algier. Så jeg er løbet tør for idéer. Det er fredag. Jeg har ingenting i weekenden, hvor jeg tænker, og jeg glemte vist at sige livestream i går. Hvorfor glemmer jeg det? Når jeg nu husker for en gang skyld at sige god weekend. Jo. Jamen, det er ikke altid nemt. Der er nogle gange, der er det bare nemmere, og andre gange, så er det bare mega sværere. Okay, nu tager jeg lige det kolde gys. Godt nok koldt, det der. Men det er bare det der, hvis jeg bliver siddende i en position, så tror jeg, at isoen har nemmere ved at... I stedet for alt det her bevægelse, hvor jeg hopper frem og tilbage. For satan, det er koldt. Vi bukker lige, vi forsøger lige... Ja, jeg skulle have taget en jakke på, men jeg gider ikke, fordi der går en halv time, og så har jakken af igen, fordi så er køretøjet sgu egentlig dejligt varmt. Og jeg kunne have startet oliefyret op, inden jeg kom ud, og jeg kunne have gjort så mange ting, men det gider jeg ikke. Jeg gider den ikke. Men jeg vil bare sige godmorgen til alle sammen, og så skal vi ud og hente nogle skolebørn. Og der skal jeg selvfølgelig ikke tankes i dag, for det er fredag. Jeg tror, jeg har lavet en dum vane. Jeg sidder allerede og tænker på, at jeg glæder mig til, at jeg skal i bageren. Hvorfor glæder man sig til, at man skal i bageren? Det er sådan lidt ligesom at have en gulerod for enden af den her hårdt arbejdende uge, fordi det var så mega hårdt altid. Det var oh my god, så hårdt det var. Hold op med Saulson, de gamle dyr. Gammel grisebasser. Han er en gammel grisebasser, ham Brianovic. Jeg vil bare sige godmorgen til alle sammen. Og faktisk over det igen, Alexanderstorm.dk, der havde skrevet til mig og fortalt, at han havde lige valgt at google det. Det gør jeg selvfølgelig ikke, når jeg kører, så når jeg kører, så når jeg ikke kører, så er jeg hjemme. Og når jeg er hjemme, så redigerer jeg. Det lyder som reagerer ja, eller reagerer. Der er en eller anden nation, der hedder et eller andet Nigeria. Nigeria. Jeg kan ikke huske det, det er lige meget. Men jeg synes hele tiden, jeg sidder og siger det, når jeg siger rediger. Jeg. Og det er så sammentrukken i redigerer. Hold kæft, men min ADHD-hjerne i videoen fra i fredags. Da jeg forsøger lige at lave en backtracker,
Fordi jeg sidder der og kommer i tanke om det, jeg sagde om morgenen, fordi jeg var på vej til at sige et engelsk udtryk i forhold til lydudslag. Det er altså lidt sjovt at sidde selv og kan se, at det er det, der foregår. Og egentlig ikke selv være klar over, hvordan det egentlig er, som ser og følge med i, før man egentlig selv har haft kameraet foran, så er sådan ligesom, jeg ved godt, hvad der foregår. I sidder og tænker, hvad har han gang i? Og det er altså bare min ADHD, den gang imellem. Og jeg forsøger faktisk at lave den der hedder, den kan jeg vist kun et engelsk udtryk for, backtrack. Og på dansk vil det hedde, gå din skridt baglands, backtrack. Tilbagesporing. Men hvad fanden vil vi kalde det på dansk? Hold kæft, du banner helt vildt, mand. Hvornår er du blevet sådan en havnearbejder? Ja, det kan jeg sgu ikke huske. Det er vist mange år siden. Nej, jeg er nødt til at stoppe os i den her mumleri her, jeg har gang i. Vi ses senere. Jamen, jeg skal ud og køre. Jeg skal hente børn. Klokken er 6:50, og han bor lige herovre. Hvis jeg kan komme foran, så er han også nogenlunde foran. Og hvis jeg er bagefter, så er han meget bagefter. Det er faktisk sjovt, uden at være det. Meget frustrerende, faktisk. Men backtrack, det har vi ikke på dansk, har vi det? Tilbagesporing. Så tænker vi bare, skal du have sporet din bil ind, eller hvad? Nej. Det er ikke det, jeg sagde. Vi ses senere. God morgen, og god dag, og dejlig dag, og super lækker dag. Og det er det med, at jeg tager det her om morgenen og kører det hele dagen igennem. Altså, når du ser det, så kan du se det på hvilket som helst tidspunkt. Men så ved du i hvert fald, at jeg er stået op, ikke? Jeg er stået op, og klokken er 7:10. Så er Rasmus Radiobus! Nej. Godmorgen! Skal du have med mig til solopgang? Solopgang. Solopgang. Den læner solopgangen, den er lav. Den skal jo forbi et vist punkt, Brian. Ja, det skal den. Og det punkt, det der, hvor det er lige nu, og det er EMM-trolde, det kan jeg sige. Testikler. Lige håndkugleren. Håndkugle? Hvad snakker du om? Det ved jeg sgu ældre. Kører 60 på en 80 km strækning. Tror du, det irriterer ham om bagved? Ja. Men når jeg ikke kan se, og der kan stå en Bambi, så er det sgu træls der. Og jeg har nemlig mødt Bambi ude på den strækning her før. Ja, skal vi lige tage den? Jeg har trykket ny tur, efter at jeg har afleveret mine skolebørn. For jeg startede med at samle dem op, det var jeg nødt til, ellers kunne jeg ikke aflevere dem. Det er logik for burhøns. Burhøns. Og der kom min pensionister ud med det samme. En ting, der så undrer mig lidt, det er, at jeg mangler to personer. Så nu er jeg mega meget foran, som I ufattelig meget foran. Jeg skal først køre den næste kunde, eller den næste pensionist, skal jeg først samle op 43, og den er 7:57 lige nu. Der er jo afsindelig lang tid til, mand. Jeg har jo rådden skud, der er lang tid til. Så jeg er på vej over til min pensionister, og jeg er eddermame under træt af lige øjeblikket. Simpelthen fordi, at når der er så lang tid til min pensionister, ikke? Hvad så? Nu skal jeg lige fortælle en ting, og det er ikke to ting. Fordi jeg plejer at have en, hun bor, så det passer med, at jeg er over ved hende 20 minutter over. Og så kører vi ud og henter en anden, der bor langt væk fra alle de andre. Og så kører jeg ind og henter alle de andre. Og så passer tiden jo fint nok. Men når du fjerner ikke bare den ene, men også den anden, så er den helt galt. Så vælter tiden fuldstændig for mig. Så gik jeg fra at være til tiden til at være 40 minutter foran. Næsten 50 minutter på nuværende tidspunkt, ikke? Men jeg skal lige derover først. Ting tager den tit, ting tager, sådan er det på. Angående det der pensionist-halløj der, ikke også? Så går jeg lidt og grubler i, om jeg skal virkelig benytte mig af Daniels pengetips. Daniel har ikke noget med det at gøre, det er bare Daniels pengetips, der ligesom har informeret mig om det, så jeg er klar over, at det eksisterer. Hvis jeg ikke har set ham og hørt ham snakke om det, så vidste jeg ikke, at det eksisterer. Så troede jeg stadigvæk, at du som almindelig person skulle ind og investere i enkelte aktier. Hvilket jeg har gjort en gang før, og det kom der sgu ikke noget godt ud af. Jeg var helt op på 200.000 i værdi, men det var så kort et splitsekund oven i købet på en fødselsdag. Og jeg var bare sådan lidt, nej, nu stiger det, nu sker det, nu sker det kraftedeme. Og så var jeg jo stærkt overbevist om, at den vil altså bare blive ved med at gå op af. Det gjorde den så bare ikke. Den er ramt 250.000 i værdi på min mængde aktier. Så knækkede kurven, og så bare... Og så var de nærmest bare ingenting hver dagen efter. Så der var nogen, der forsøgte at booste dem kunstigt, eller sådan et eller andet. Der var jeg, hold kæft, hvor var jeg træt af, jeg ikke solgte den der. Jeg solgte den til den kursværdi lige der. Men så er spørgsmålet om... Fordi aktier er jo ikke sådan noget, der sker sådan her, når du handler med dem.
Det er fra, du tager den beslutning, til den går igennem inden ved dem, der skal sidde og forhandle med dem. Og det er jo et eller andet sted mega snyd, fordi så kan den jo falde og stige samtidig. Og det var det, min anden har gjort. Hvis jeg havde solgt den, hvis jeg trykket selv ved 250, så var jeg jo solgt dem, fordi at de er så langsomme og ikke handler nu og her hurtigt. Så var de blevet solgt til en kurs, der var 10 kroner. Og den gik bare fra 250.000 værdi, fordi jeg tror, jeg havde 19.000 aktier af den samme, og det var sådan nogle penny-aktier. Det var ikke en stolt formue. Det var træls. Men sådan kan det gå. Men man er nødt til at lære. Og det der, det virker bare meget mere sikkert, tror jeg. Det føler jeg i hvert fald. Fordi som man siger, du spreder din penge ud over flere ting. Så det vil sige, at hver gang du tilføjer nogle penge, så bliver de smidt ud over forskellige ting og sager. Og det er bare noget, der sker helt automatisk via noget IT-system og noget. Og det synes jeg kraftedeme er smart. Det synes jeg, der er rigtig smart. Så skal man ikke gå og bryde sit hoved med, hvad der er godt og skidt. Du kan gå ind og fortælle dem, hvad du gerne vil investere mest i. Hvis du føler, der er noget, der flytter sig lige i øjeblikket. Eller hvis der er noget, der måske er en sikker sag eller sikker kurs eller sådan noget. Så kan du gå ind og fortælle dem, hvad du gerne vil have den til at investere i. Men det gælder jo om at sprede sine værdier ud over flere ting. Så hvis en den knækker og krakker, så hvis det... Ja, lige et øjeblik. Jeg har et eller andet køretøj nede foran mig. Jeg ved ikke, om det er en fotovogn, eller om det faktisk bare er en vejarbejder. Jo, det var en fotovogn. Jeg kan ikke forstå, at de sætter den op nu. I den her strækning her, fordi du kan ikke køre særlig hurtigt på grund af de humler her. Men der må være nogen, der har brokket sig. Du skal sprede dine penge ud over dine aktier, ud over dine værdier. Den styrer det hele, og på den måde så forøger du din værdi. Og så kan du bare stille og roligt blive ved med at smide 500 i for hver gang. Jeg kan ikke huske, om det er 100, eller om det er 500, eller om det er 200, 250 eller 300. Jeg kan ikke huske, hvor mange penge der er minimumsbeløbet. Men der var på et tidspunkt, at jeg snakkede med en bank, og gerne vil have, jeg tror, det var noget med, at de sagde, jamen, for at du kan investere i aktier igennem os, og vi skal lege med dine penge, så skal du mindst tage, var det 50.000 eller sådan et eller andet, og det var deres minimum. Jeg sagde, hvad med 10? Jeg har 10.000, kan jeg ikke få dem til at vokse og yngle og sådan noget? Nej. Jeg var sådan lidt, hvad fanden er det for noget? Enten så, man bliver bare irriteret og frustreret over, at man gerne vil have sine penge til at vokse, man vil gerne have sine penge til at yngle, ikke? Men du kan ikke få dem til det, fordi at man ikke har muligheden for at få det der få adgang til handelsvarerne og sådan noget. Og man kan ikke selv, altså det kan du sikkert godt, hvis du har de rigtige, jeg ved ikke om det skal være forretningsforbindelser eller de rigtige applikationer på din telefon, fordi jeg har også hørt, at det kan også gøre. Men jeg ved ikke en skid om det. Jeg ved bare, at jeg vil gerne have nogle flere penge at gøre godt med, når jeg bliver gamlere. Det kan jeg sgu godt tænke mig. Jeg vil over til mine pensionister og hente dem. Og så snakkes vi ved senere. Solen står bare ned i lårfede stråler. Og shiner alt for vildt, mand. Der er ikke en sky på himlen til æden. Så den kommer ret det, man kalder hårdt ned der ovenfra nu. Bare lige ned i hovedet på en. Og så slår den bare en KO. En knockout. Til dem, der ikke har spillet... slåsspil. Altså Street Fight, eller Tekken, eller... boxing, eller... Så det står for knockout, ikke? KO, det står for knockout. Okay, godt så. Så er der styr på det. Jeg er på vej hjem, fordi jeg har trykket to gange på den her over, og der sker ikke en dyt ski, bot. Så nu vil jeg hjem, og så vil jeg redigere det her. Jeg glæder mig faktisk rigtig meget til at se lyset fra i morges, fordi dengang, da jeg sad og kiggede på det i går, der synes jeg, det kunne et eller andet, fordi jeg var delvis inde i noget, der mindede om den. Det kan også bare være, det er min fantasi, der render af med mig, og det skal den have lov til. Men jeg har faktisk aldrig prøvet lamper, der lyser mod hinanden. Jeg har aldrig prøvet. Så det synes jeg, det virker lidt fedt. Lille var måske bare for overdramatisk. Overdramatiseret. Jeg kører hjem. Vi ses senere, når pensionisterne forhåbentlig, når pensionisterne de skal hentes igen. Og ikke før. Jeg har ikke brug for før. Fordi jeg har ikke brug for før. Men sådan er mig. Det er noget lort, der ikke mere sort. Jeg har det hårdt, ja. Jeg har det hårdt, der er ikke mere sort. Det er noget lort, ja. Yeah. Det er noget lort, jeg har det hårdt, der er ikke mere sort, ja. Yeah. Start for helvede. Din fucklort. Jeg har ikke tid til din fucklort lige nu. Jeg har en fucklort mange, mand. Din fucklort. Det var sgu dejligt med en rundstykke og en lille kæbe. Så er der sgu noget sul til dunken.
Jeg er på vej over efter min pensionister og vil køre over og hente dem. Jeg på, ikke? Noget mere jeg og sådan noget. Iben Jejle. Jeg er snart færdig med den der forfærdelige gode serie, jeg har set i et stykke tid efter. Hvad hedder den? Den hedder Taxa. Jeg er i gang med sidste afsnit, tror jeg. Eller var der 64? Jeg mener, det var 56 afsnit. Jeg vil bare sige, at jeg har set den serie, der er snart færdig med en, og skal gå i gang. Jeg går i gang med rejseholdet efterfølgende, fordi den har ikke set lang tid. Og det er også en rigtig fed serie, med nogle rigtig fede opklaringer og rigtig fede mor. Er det jo ikke fordi psykopaterne, der er noget med, at den er baseret delvis på sande udsagn og sande historier og sådan noget. Til dels. Men det ved vi jo ikke helt præcis. Det er jo ikke helt præcis, vi ved det. Jeg har da i hvert fald sagt, også angående de der aktier der. Hvilket et eller andet sted irriterer mig, aktier. Jo før du kommer i gang, jo bedre er det. Jo længere tid har dine penge om at udvikle sig. Hvorimod jo senere du starter, jo kortere har de til at udvikle sig. Og de udvikler sig ikke så effektivt til at starte med. Der er noget med, at de siger, at den skal gerne op på en 20 år minimum. For at du virkelig kan begynde at se en vækst. Fra første til 20. år, ikke, der kan du se en lige stigende vægt. Altså en lige stigende streng. Tingest. Men det kan godt være, den her udslag, der går op, og der går ned, og der går op, og der går ned, og der går op, og der går ned, og der går op. Sådan, så du sidder og tænker, fuck, nu taber jeg. Men sådan på gennemsnitligt 10 eller hen over 20 år, så har du en lige stigende streng. Og det er den, du skal gå efter. Så jo længere tid du gør det, jo mere får du hjem. Og derfor, jo mere tid du har at give af at gøre det med, jo bedre er det. Irritationsmomentet er jo bare det der med, når folk de står i vejen for det, du gerne vil. Ikke? Du har jo ikke andre muligheder for at tjene penge ud over det, du laver til dagligt, som er dit arbejde. Og så det at investere i ting. Simpelthen smid penge i aktier og obligationer og hvad der nu ellers er. Og jeg tror, hvis nok obligationer er ikke så god en idé at smide penge i, så aktier er. En anden ting, der heller ikke smart at smide penge i, det er skib. For eksempel min mor i sin tid blev jo anbefalet af hendes bankrådgiver om at investere i det her skib her. Og det har bare været en udgift for hende, uden lige. Fordi så var der problemer med skibet, og skibet lå i havn, og det tjente ingen penge, og så skulle hun betale nogle penge. Og så, det var noget af det værste. Jeg kan ikke huske, hvad det hed, og hvorfor det var, og så videre. Men det var noget rigtig lort faktisk at komme ind i. Og det endte med at koste min mor en del kroner og øre. Så det er lort. Jeg tror, det er APS-skib eller sådan et eller andet i den stil. Jeg ved det ikke. Du må ikke hænge mig op på det. Der er også andre ting, man selvfølgelig heller ikke skal gøre. Det er at smide alle sine penge på én hest. Hvad de siger. Put ikke alle pengene på ét æg i kurven. Spred dem ud i stedet for eller sådan et eller andet. Altså, er der et, der krakker, ikke? Er der et firma, der drejer nøglen rundt, eller et eller andet i den stil? Og du skal jo gerne købe ting, når de er lave, ikke? Du skal ikke købe ting, når de er høje, eller når de er blevet høje. Fordi så er der større sandsynlighed for tab. Der er større sandsynlighed for tab, hvis du køber højt. Så altid, når du har fornemmelsen af noget, der kan eksplodere, så gå ind og gør det. Og ellers, så gør det, som Daniels Pengetips anbefaler. Gå ind i en af de her, jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Man går over på Daniels Pengetips, og så se nogle af hans videoer, så får du hurtigt en idé om, hvad det er for noget, det går ud på, hvad det er, han snakker om. Fordi du tager penge, sætter ind i sådan en bankdims-konto-agtig tingest. Hvad? Jeg har ligesom om, der er noget, der hedder sådan noget plastik, der sidder og lirker dernede bagved. Jeg aner ikke, hvad fanden det skulle være. Hvad var det, jeg vil sige? Penge. Spred skidtet ud. Lad være med at sætte alle pengene på en hest. Fordi krakker skidtet, så mister du alt, hvad du har. Og som regel, så er det jo store... Som regel, så er det store investeringer, folk de gør. Og det kan selvfølgelig være noget lort. Altså, hvis folk de sætter sådan noget som 50.000, eller 60.000, eller 70.000, eller 100.000, eller flere, og du så kun er lønslave, så er det altså rigtig, rigtig mange penge at bare ploppe ud af vinduet. Og så sige, at det var det. Ved at smide det hele på en hest, så mister du alle de penge uigen gang. Ja? Det er fandme ikke fag. Så er det bedre at smide 10.000 og drysse dem ud over det hele, og så få en masse gode aktier. Og så have en masse forskellige, der stiger. Så er der måske nogen, der stiger mere end den aktie, du ordentligt købet sat alle dine penge på. Jo. Og på den måde, så ved at sprede det ud på den måde, så har du flere om at stige på én gang. Og din indtægt kan jo så blive... Jeg tror ikke, den kan blive større, eller stærkere, eller sejere, eller bedre, eller noget som helst.
men du er bare mere sikker. Og når jeg så siger på 20 år, ikke, så har du en konstant stigning, hvor den falder og sådan noget, hvis du går ind og kigger på de individuelle år. Ikke? Vi vil jo få de her, hvad fanden er de siger, er det hver 7. år eller sådan et eller andet, der får vi, eller ved 20. år eller sådan et eller andet, jeg kan ikke huske det. Men der er en eller anden, der har skrevet en bog om, hvordan vores økonomiske naturlige gang den er. Vi eksploderer, og så krakker vi. Og så kommer, så der har vi for eksempel haft kartoffelkrisen, og vi har haft økonomikrisen, som vi kaldte den omkring 2011. De ting går jo sådan i en form for bølgegang, men stadigvæk så går alting opad. Jeg er på vej over for at hente mine pensionister. Investere penge. Hvis du har noget at investere af, og du skal lade være med at investere mere, end du har råd til at miste, så skal du altid tænke. Investere aldrig mere, end hvad du har råd til at miste. For det er ikke sikkert, at du vinder. Det er jo som sagt ikke en... Det er gambling på en anden måde. Ui. Lorteflue. Vi har fået en tur, som vi har kørt med før. Og den tur, den går over til Hadsundvej nummer 11. Astrup Skole. Ja. Er det stemmer også? Jeg har lagt mærke til, at vi har den 4. i 10. i dag. Og folk er i gang med at pynte op til Halloween. Det vil sige, så græskar er så småt begyndt at komme ud med udskår i. Det, jeg synes, der er forfærdeligt ved Danmark, det er... Hvor fanden får jeg så bedre signal hen? Jeg er nede en dag lige i øjeblikket, sikkert. Så nu kører jeg over mod Skørping, så får jeg nok hurtigere bedre signal. Så jeg bare tænker, altså... Halloween er jo kun en dag. Halloween er jo ikke en... Men det er juleaften også. Og så kommer man over til Danmark, og så sød og blødgør man fuldstændig Halloween, som et eller andet sted er meningen, at den skal skræmme livet af folk. Den skal være uhyggelig, den skal være farlig. Den skal være en masse ting og sager, som jeg overhovedet ikke føler, danskerne giver Halloween. Og det er derfor, jeg går og siger, at Halloween den er opreklameret amerikansk pis, og danskerne bør ikke dyrke det, fordi vi kan ikke finde ud af det. Vi har ikke noget med det at gøre overhovedet. Nå, jeg har kørt drengen over fra Hadsundvej 11. Ham har jeg kørt. Nej, jeg mener bare, at Danmark søde blødgør det fuldstændig. Og hvordan gør vi det? Jamen ved at lave søde og runde og bløde ansigter i de der forbistrede græskar. Det er bare et rigtig godt eksempel på det, ikke? Altså, det er jo meningen, de skal have hug til, når de skal være ondskabsfulde. Altså, Danmark har ikke noget med Halloween at gøre og forstår det overhovedet ikke. Tydeligvis, ikke? Og så mener vi, at det skal være en hel måned, eller hvad? Fordi vi er allerede begyndt at pynte op nu. Det ligger i slutningen. Jeg kan ikke engang huske det. Jeg mener, det er en dag. Og det er den dag, hvor du går ud og samler snoller og slik og ballade, og hvad fanden vi nu ellers kalder det. Og når danskerne så siger slik eller ballade, og vi så siger ballade, så synger de en sang, eller hvad? Jeg har ikke forstået det. Jeg har simpelthen ikke forstået det endnu. Og jeg forstår slet ikke, hvorfor danskerne skal blandes ind i det. Overhovedet. Nå, det skal nok ikke blande mig ind. Jeg kører over og finder den her kunde her, der skal et eller andet. Og så ses vi senere. Jeg har bare lige lov at brokke mig lidt over, fordi man er begyndt at pynte op. Og når man pynter op så tidligt, det er slutningen af måneden. Det er jo ikke nytårs, det er jo ikke juleaften for helvede. Hvis man burde pynte op til noget, så burde man pynte op til nytårsaften. Og et år før. Jeg har lige samlet den sødeste lille 14-årige pige op. Smilende, grinende, enormt sød, enormt venlig og fucking høflig, mand. Er du åndssvagt? Hun var da bare helt vild. Hun var faktisk det, jeg vil kalde nuttet. Helt vildt, lige sød og nuttet. Det var jeg godt nok lidt fascineret over, at ungdommen alligevel kunne præstere og imponere mig. Det er jeg ret imponeret over. Imponeret, ikke? Jeg samlede hende op over i Svendstrup, og så var hun sindssygt snaksalig. Hun kom ind, og så ævlede hun bare løs. Det er jeg simpelthen så fascineret. Hold nu op. Sådan et ung menneske, og så snaksalig. Overhovedet ikke nervøs, anlagt eller noget som helst. Hun snakkede bare. Jeg stillede nogle spørgsmål, når det sådan ligesom... Okay, hvad laver far så? Jamen, hvad laver mor så? Hvad laver søster så? Jamen, blablabla. Og så snakkede vi altså bare derudad. Det var jeg faktisk... Jeg var ret fascineret faktisk. Imponeret. Samlet op i Svendstrup, der var jeg sådan lige desorienteret om, hvor fanden finder jeg hende henne? Hvor står hun henne? Og så kørte jeg rundt om, fordi hun plejer at stå ved busskuret og blive samlet op ved busskuret åbenbart, så det vidste jeg ikke. Så jeg kørte ind på parkeringspladsen om bagved hende, og så ringede jeg til hende, så der er sådan en telefonnummer, man kan ringe til en gang imellem. På nogle folk er der, så er der på nogen, der ikke er. Og så kan man så holde der og vente på, at de får kommet med toget. Hun plejer som regel at holde der. Vent mere end 20 minutter. Hun ventede kun 2 i dag. Så hun var sådan, hold op, allerede. Og så var hun bare, jeg er virkelig imponeret over. Altså min datter, hun sætter sig ned, og så sidder hun bare indtil hun har lyst til at sige noget. Mange af de børn, jeg kører rundt med til daglig, sætter sig ind med lyttelapper på, og så hører jeg ikke noget fra dem, stort set. Anden godmorgen, god hej og goddag.
Og så har vi sådan en som hende her, der bare var sindssygt snaksalig. Det var faktisk en rigtig fed oplevelse. Det løftede lige min fredag. Det gjorde jeg sgu godt nok. Nå, jeg er på vej over efter mine børn, og jeg er bange for, at jeg kører den forkerte vej, fordi jeg ved, der er vejarbejde på Nibevej. Et eller andet sted, Skivevej, Nibevej, jeg kan ikke huske, hvad det er for en af dem. Jeg mener bare det her et eller andet sted. Så jeg er spændt på at se, om jeg kommer i den forkerte retning, og så lige pludselig finde ud af, nå, så skal du vende rundt, så bliver jeg bare endnu mere forsinket til mine børn, så det er der ikke nok at noget ved. Men det må tiden jo vise. Lige nu, der er det med at komme over og få fat i dem, de der school burn, og ellers så skulle jeg næsten tage at dreje af her. Der må komme et eller andet vejen af spæret oplevelse eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Det kan også være, det er Nibevej, men den her, den hedder også Nibevej, hvis jeg ikke tager fejl. Jeg kører over og henter mine skolebørn, og så ses vi senere. Det var altså endnu en uge, der bare lige fløj forbi. Det minder mig om en TV2-sang. Det var livet, der bare lige fløj forbi. Hvorfor minder det mig om en TV2-sang? Det ved jeg sgu ikke. Fedt, mand. TV2, den er god. Den kan vi godt lide. Jeg kan godt lide TV2. Jeg kan faktisk godt lide TV2. Og især det gamle TV2. Det kan jeg rigtig godt lide. Det var simpelthen det, du får for i dag. Der er af med at komme af dig. Brian har af med at give af. Jeg har samlet mine skolebørn op, og jeg har sat dem af. Og jeg var faktisk lidt i tvivl om, hvor dalen en af dem blev af op på skolen. Så lærerne var også forvirret over, hvor dalen knejten han blev af. Fordi de havde set ham gå ned derfra, hvor han var. Og nu kunne de ikke finde ham ned foran. Og så var der en af dem, der sagde, der er en gang imellem, han skal... Gud, ja, der er en gang imellem, hvor han skal op til sin far. Dammit. Det står ikke i min besked. Så det, og der er ikke noget... Der er ikke nogen, der sådan... Han er ikke... Han er så autistisk, han tænker ikke over det. Han går i sin egen lille klokke og glemmer lidt at fortælle mig det, og moren skriver ikke til mig. Det er jo nogle af de der ting, der ligesom bare følger med det at have med sådan nogle børn her at gøre. Og det kan både være Nej, der er sgu ikke nogen fordel ved det. Jo, det er der faktisk lidt, fordi de er meget, meget stille og meget, meget søde og passer sig selv og sidder i deres egen lille verden og alt sådan noget. Men jeg vil stadigvæk våge påstå, at forældrene kunne måske godt være lidt mere flinke. Nogle af dem kunne. Ikke dem alle sammen. Men nogle af dem kunne godt være lidt mere flinke til at melde ind og så sige, min søn, han skal lige op til sin far i den her weekend. Godt, tak for det. God weekend, og god weekend til jer, og god weekend til ham, og så ses vi igen på mandag på vejen hjem. Så ved jeg det, så ligesom fået en eller anden form for information. Nu har jeg sikkert glemt det på mandag, far lige ned til hans bopæl og hente ham, selvom det ikke er aktuelt. Jo. Og så holder jeg dernede og venter og undrer mig over, hvor delen drengen han bliver af og sådan noget der. Det nemmeste, det var i starten, der havde han sådan en lille sportstask med, så hver anden fredag, så vidste jeg, når jeg så den, der skulle han hjem til sin far. Det var sådan en god indikator på det. Nu er der ingenting, der fortæller mig, om han skal hjem til sin far eller ej. Øv, det er ikke fedt. Det er aldeles ikke fedt. Nej. Jeg sidder her og tænker lidt omkring det her og Halloween. Men det kan godt være, at det er sgu nok bare mig, der er forkert på, at Halloween er noget, vi er ved at tage ind, og det bliver så godt, og det skal være baby og nuttet og alt muligt andet, og det skal være søde græskar og sådan noget. Det er bare ikke, altså... Hvis man så lå ved med at kalde det Halloween, og kalde det noget helt andet, så kunne jeg forholde mig til det. Så var det en ny tradition, man var ved at lave, som var vores egen. Lidt ligesom lege en gul bil. Det hed det ikke, da jeg var ung, der hed det bare Bobble. Og Bobble var en bil, der hed Beetle, som kom fra VW og havde bagagerum foran, havde motoren til at ligge bag i. Den kom i forskellige farver, og alt efter, hvad forskellige farver det var, du så måtte du slå hårdere flere gange. Jamen, jeg kan slet ikke huske det, men du må slå flere, hvis det var en speciel farve og sådan noget. Jeg kan slet ikke huske alle de regler, og det var fuldstændig underordnet. Da min datter så ligesom fortæller mig, far, det er ikke Bobble, vi leger, vi leger biler. Gul bil, det er det, vi leger. Nå. Okay, men så giver det mening jo. Så er det slet ikke den samme leg, som jeg voksede op med, som hed Bobble. Og de så bare forandret navnet. Nej, de har bare ændret legen. Det er en helt anden leg, som de har lavet. Ind i mit hoved, så giver det mening, fordi så er det ikke den samme leg, du forsøger at ændre lidt på og lave nogle forandringer omkring og sådan noget. Det er et spil. Lidt ligesom når kineserne, de laver... Undskyld, men når kineserne, de laver kopier. Det drejer sig om, det er, at de tager en ting og kopierer den og gør den billig, og det er lidt det samme. De har taget en leg, der mindede om Boblen, og lavet den om til deres, til de omstændigheder, der er nu. Boblen er jo et meget, meget sjældent syn. Så hvis du endelig fik øje på en Bobble i dag, og reglerne stadigvæk galt, så var det bare med at hakke igennem, fordi de er nærmest, altså det er jo veteranbiler, du ser dem næsten ingen steder, men mindre du tager ud til et Bobble-træf, så kan man godt få en i skulderen. Lidt det samme tænker jeg omkring det her forbistrede Halloween. Lav navnet om, lav græskarne søde, stræk det til en måned, hvis det er, at man har brug for den 10. måned, skal være den nye form for julepynt, for at man ligesom kan få solgt noget i butikkerne og alt sådan noget. Hvis jeg ikke tager fejl, så er det kun en uge,
eller en dag over i USA. Ikke mere, men det kan godt være, at jeg tager fejl, for jeg har overhovedet ikke interesseret dem for det. Jeg har overhovedet ikke dyrket det. Jeg synes bare, det er underligt at starte så tidligt på måneden. Det er min opfattelse, det er min tanke. Jeg bruger mig ikke om Halloween. Jeg bruger mig ikke om... Er jeg for mærkelig? Ja, det er jeg sgu nok. Jeg har ikke lyst til at blive amerikaniseret. Jeg har ikke lyst til at være amerikansk. Jeg har ikke lyst til at være... Jeg har lyst til at være dansk. Jeg har ikke lyst til... Jeg kan overhovedet ikke huske, hvad den hedder, den dato der. Valentinsdag. Jeg har ikke lyst til Valentin. Jeg har ikke lyst til Halloween. Og jeg har ikke lyst til... Jeg har faktisk heller ikke lyst til jul. Også selvom julen ikke er amerikansk. Jeg har lyst til hyggen omkring det. Jeg har lyst til maden omkring det. Og så er det det. Jamen, jeg er sgu da bare en sur, gammel, gnaven mand, og mega sur og træls og sådan noget. Men ved du hvad, jeg vidste jo, det ville komme på et eller andet tidspunkt, ikke også? Jeg har gået og kigget på gamle, sure mennesker, dengang da jeg var barn, og jeg gik også og sagde, åh, sådan vil jeg aldrig være, når jeg bliver voksen. Det skal jeg aldrig være, så skal jeg bare være rende rundt og være glad og irriterende og træls og drille alle. Det kan man også sige. Det kan man også være. Men jeg kan godt lide at være sur og gammel gal. Jeg tror, det klæder mig ret meget. Jeg tror faktisk, jeg vil afsindig god til det. Så jeg var sindssygt god til at være galt. Jeg ønsker en god mandag, så tager jeg en fed weekend, og så ses vi igen på tirsdag. Morgen så længe, og sindssygt god weekend til mig. Tak skal du have, tak skal du have. Mit navn er Brian, og det her er Den Danske Brumbasse. Kan du holde den flyvende, til vi ses igen? Morgen.